Halløj og velkommen til den her video. I dag der tænker jeg sikkert, Albert, du har en eller anden gæst med, eller... Og ja, jeg har en eller anden gæst med. Kom ind med dig, gæst! Kom nu, ind. Det er jo en intro-sang, jeg kommer ind til, jo. Baby, how fucking god! Så okay. I dag der har vi simpelthen en gammel kending og en dejlig fyr med. Det er Anton. Ja, det er mig. Fordi mig og Anton, vi skal simpelthen svare på en masse spørgsmål i dag, fordi der er mange, der har spurgt, hvad der er sket med Anton, hvad der er sket med mig, hvad der er sket med os. Bror, nu stiller jeg altså ikke spørgsmål ved, at du har næsten 5 millioner plays mere. Okay. Jeg laver ikke noget. I dag har vi simpelthen taget Anton med, fordi at vi vil svare på... Hvor meget skal du sige det, Harry? Fordi vi vil svare på en masse spørgsmål, som I derude har stillet. Fordi der er mange, der gerne vil vide, hvordan går det med mig Anton nu? Hvad der er sket? Og I ved jo, hvad jeg laver. Men I ved faktisk ikke, hvad Anton laver. Nej. Må jeg sige det? Ja. Anton har fået job som skraldemand. Så hvis du står op klokken 6 om morgenen, Anton ved præcis, hvem du er, hvor du bor. Emilie Fuglsang, hvad hedder derude? Jeg kender dig godt hver morgen. Så Anton er blevet skraldemand. Det er fucking nice. Godt. Sådan er det en jakke, du kan. Er det ikke rigtigt, at Anton har fået arbejde som skraldemand? Jo, det er rigtigt. Anton, denne jeg skal da bruge, når du er skraldemand. Jeg har en masse nye. Michael sørger for tøjet, og Anton sørger for skraldet. Ja. Hvor tror du, du er skraldemand? Anton har en meget hård arbejdsdag, som... Og du kæft, mand. Ej, jeg er fucking YouTuber, jeg er god til det, mand. Vi har i hvert fald fået en masse spørgsmål, som vi vil svare på. Hvordan mødte I hinanden? Skal jeg sige det? Nej, det siger jeg. Nej, det siger du. Jeg kom ind i Apples klasse i 3. klasse. Det her det er din følgesvende. En limegrøn trøje med... Jeg havde en grøn trøje. Nej, jeg havde den der med stjernerne. Nej, du havde limegrøn trøje. Så gik vi ud på skolen, og så viste han mig ikke rigtig andet end sådan en pæn busk, hvor man kunne tisse. Ja, og så blev vi venner. Men altså, jeg tænker, vi kan lige så godt få det afklaret nu. Der er en, der allerede spørger om det her. Stopper Novo Plego, og lad os lige tage en hel snak. Jeg ved ikke, hvad man skal sige, at jeg kommer til at sige, at vi stopper. Vi er stoppet. Det er slut, mand. Du er skraldemand. Vi kan ikke bruge det til noget. Nej, vi er jo stoppet. Og lad os lige få en snak om det. Anton, han er blevet skraldemand. Det er... faktisk ikke. Som sagt, mig og Anton havde den her kanal, der hedder Novo Plego. Vi har den stadig. Det er rigtigt. Der ligger stadig mange videoer derude. Ja. Men vi gider bare ikke lave videoer mere. Nej, du gider jo ikke at lave videoer mere. Okay. Mig og Anton, vi vil to forskellige ting. Ja. Anton han vil gerne lave videoer til lidt mere voksen publikum. Jeg gider bare ikke lave slik challenge. Og jeg elsker slik challenge. Og det er egentlig derfor, du ved, nu har mig og Anton lavet det så lang tid, og vi følte bare, at nu skulle der laves noget nyt. Vi vil bare to forskellige ting. Vi vil to, ja, vi vil to forskellige ting. Og derfor skal folk lade være med at skrive nu på den her, hvorfor laver I ikke den her video på Novo Plego? Fordi Novo Plego kanalen kommer der umiddelbart ikke flere videoer op nej, nu. Hvis vi var på Novo Plego, så havde jeg også været anderledes. Yes, vi skal i gang igen, og det er Novo Plego. Og Anton kan ikke lide at være rolle, hvor han er gang i den. Nej, ja. Så derfor, hvis I savner Novo Plego, så gå ind og se nogle gamle videoer. Jeg har lavet 500 videoer. Se dem, altså det må jeg gerne. Ja. Men I skal bare ikke tænke, der kommer nyt. Følg også lige min, det går så godt for tiden. Jo. Mistet 400 abonnenter om måneden. Ja, det er faktisk 500 abonnenter om måneden. Så, ja. Altså, det er sjovt, den er spækket med serier. Jeg har lavet også noget musik. Folk kan ikke så godt lide det, men altså... Hvor mange dislikes får du om dagen? Det virker jeg godt deroppe af for tiden. Så derfor gå nu ind og like Antons video, fordi han bliver sgu så ked af det. Ej, jeg er sgu ikke ked af det, det er ikke det. Prøv, Anton har det godt. Ja, jeg har det fantastisk. Der er så mange, der nogle gange banker på Antons dør og bare spørger, er du okay? Ja. Væk fra alt det debri. Ja, jeg har det kæft det. Er I fan af Marcus og Martinus, hvis I er? Så dræber jeg. Jeg elsker Marcus og Martinus, og det gør du også, Anton. Jeg kom gang til at sige, runde kinder. De er meget søde, altså. Du er elektrisk, du er hjemmestødt, når jeg tænker på dig. Er det sådan noget? Det var fedt, Anton. Hvad er det sjoveste, I har lavet sammen i hele verden? Altså mig og Anton har jo lavet mange sjove ting. Sammen, ja, det var nok det sjoveste. Ja, det var meget sjovt. Maja, han har lavet så mange sjove ting. Vi har engang ligget i et telt, og så var der sådan en pige, der sad ved siden af, og så var jeg begyndt sådan, fuck man, jeg er i 4. klasse og sådan noget. Vi er været nogle gamle fuckers, man. Ja. 18 og 19. Jeg er faktisk 35, så man kan sige. Er du 35? Så er det sgu derfor, du fik arbejde som skraldemand. Det kan være med gode penge i måneden, mand. Altså. Det er seriøst. Hvor meget giver det? Om måneden, sådan, det gør måske de der 40 klik eller sådan noget. Kys hinandens fod. Altså, jeg har sådan en fod, der er rimelig ulækker.
Hvad er der sket med Novo Lego Ash? Det har vi svaret på, men det gider jeg ikke. Jamen, vi er stoppet. Okay. Hvornår kommer jeres næste sang ud? Antal laver skraldemusik, og jeg laver popmusik. Jeg ved ikke, om jeg må sige det, men sker jo nogle ting for mig også. Altså, ja, Anton er godt i gang. Det er slet ikke, fordi Anton lige er i gang med at blive signet med kæmpe pladeselskab og kæmpe mand, og der stryger dig ud af, mand, og Justin Bieber. Måske kan det godt være, at Anton skal til LA og producere sammen med Justin Bieber. Der er nogen, der kan. Men altså, folk spurgte jo, hvornår kommer jeres næste sang ud, og du laver en til sang. Ja, jeg laver mange sange. Og jeg laver også en ny sang, Ulla, og den kommer faktisk ud den 12. maj. Fedt, og jeg måtte ikke være med i musikvideoen, for jeg var ikke pæn nok. Så. Og hvis det går meget galt, den ikke kommer ud den 12., så kommer den ud den 19. Glæd jer til den. Du skal rulle mine cola hver dag. Det skal være min favoritsmag. Ulla, ulla, min ulla, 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 ulla. Hvem har haft flest kærester? Jeg har aldrig nogensinde haft en kæreste. Det har du sgu da. Nej, jeg har været meget tæt på. Sig det. Ej, det kunne sgu da godt sige. Alle ved det da. Anta var tæt på at komme sammen med Melissa, der er kærester med Laurits fra Page 4 nu. Det kan man godt sige. Fem lang tid siden. Hvem har haft flest kærester? Ja, du har vel haft 3-4 stykker, eller hvad? Ja. Og så Albert, han er også rigtig god til at date. Altså, jeg tror, hver gang jeg ses med Albert, så spørger jeg, hvad skal vi ud og spise en burger? Det kan jeg sgu ikke, fordi at, jeg har en date igen i dag. Måske der er 10 piger, der går rundt, der tror, at de vil have fået dig som kæreste. Hvilken sport vil I gå til, hvis I selv skulle vælge? Ikke nogen overhovedet. Men Anton, vi har jo faktisk gået til mange sportsgrene sammen. Ej, vi er gået til tennis sammen i hvert fald. Og dykning. Og badminton. Spider har vi også gået. Rollespil! Ja, jeg skal lige så sige det. Rollespil, mand! Har du musical.ly, og vil I lave en musical.ly? Maja tager nok begge til en musical.ly. Hvad hedder du? Tony Pneus, tror jeg. Og jeg hedder bare Albert Dyrlund. Hop ind og følg os, mand! Så er en, der spørger her, hvorfor er Anton så grim i forhold til Apple? Skraldemand. Hvad har du lagt ud af mig? Du er ikke altid sådan fucking grimme. Du kan jo ikke bare sige til mig, at vi tager lige et Snapchat-billede til dig i gruppen. Du ser sgu da godt ud, jo. Det er fucking idiot. Anton er en flot fyr, og han søger en kæreste ud. Så hvis vi skriver 1, 2, 3... Det gør jeg. Nå. Nu får vi aller sidste spørgsmål her. Tør I kysse? Nej. Kom nu bare, mand. Fy for helvede. Børn, vi håber, I synes... Det er jo ikke at viske. Vi skal snakke. Vi håber simpelthen, I har nyt og set mailen eller video. Ja. Det var dejligt lige at have Anton med tilbage. Ja. Og vi understreger igen, vi starter ikke på Novo igen. Og det var hårdt sagt. Nå, nej, men prøv. Maja, vi kan godt lide at lave to forskellige ting. Men vi kommer ikke til at lave sådan noget her igen, hvor vi sidder og snakker på nogle plikker. Men det kan godt være, at vi laver en eller anden mere spændende serie, hvor at vi laver noget vildt, og der er kameramænd, og vi bare betaler 200.000 til et sygt projekt, og bare vilde ting. Men gå lige op i kortene her, for der ligger en video, vi har lavet på min kanal. Så går aldrig kortene og tjek den, mand. Så er du rigtig shoutout af dig selv, hva'? Må man ikke det, eller hvad? Må man ikke godt det? Jo, hallo, det må Anton godt. Er vi klar? Klar til hvad? At sige farvel. Vi siger i hvert fald farvel herfra. Der slutter vi den af med DJ Khaled og Justin Bieber. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Vi ses. Hej.